Stuttgart. Hvad fanden laver du? Du ved godt, vi ikke må lege med dem der. Det er pisse farligt. Undskyld. Jeg vil bare gerne danse med dig. Ej, ord. Trine? Vil du sidde ned? I starten kæmpede jeg også ligesom dig. Gjorde du? Det tog mig lang tid at lære at tage chancer det rigtige sted. Er det rigtigt? Ja. Jeg skal komme med et godt råd. Så skal du være mere offensiv. Og så skal du øve dig på din udfald. Og så tror jeg også, du kan blive rigtig god. Tak. Det er så vildt med din nye klub. Altså, jeg tror virkelig godt, du kunne gå med til OL. Glæder du dig ikke helt vildt? Jo. Det er bare det med min familie, som jeg skal undvære, og dem jeg skal træne med er vildt dygtige. Jeg kender slet ikke landet, og det er bare... Du er jo fantastisk. Tak. Ja. Jeg fandt din halskæde ude i Nej. Ej, tusind tak. Ja, jeg tænkte nok, at du savnede mig. Hvor er det pænt af dig. Ej, min kæreste, han ville simpelthen blive så ked af det, hvis der er noget væk. Det er virkelig pænt af dig. Er du en kæreste? Mm. Det bliver også rigtig svært at skulle undvære ham. Det var smart. Tusind tak. Det er virkelig pænt af dig. Jeg ved slet ikke, hvordan skal jeg sige tak til dig? Trine, oh my god, der er total krise. I bliver nødt til at komme ind med det samme. Kom nu. Du må virkelig undskylde før det her år, da vi tabte, faldt. Det var ikke min helt. Nej. Så jeg tænkte, vi ikke skulle danse igen. Fordi det tror jeg er en rigtig dårlig idé. Nej, så lover jeg at holde balancen den her gang, ikke? Jeg bliver nødt til at tage den her, ikke? Vil du være sød og blive et øjeblik? For fanden. Okay. Jeg henter hende. Er der nogen af jer, der så over Trine igen? Nej. Jeg synes, jeg så dem gå ned efter øl eller sådan noget. Skal vi så prøve på det? Du lige snakke med dig et øjeblik. Hvad fanden er du gang i? Nå da, jeg vil ikke engang vide det. Jeg vil ikke engang vide, hvad fanden du har gang i, men jeg har set, hvordan det går der klart på Trine. Prøv at høre, det skal du ikke blande dig i. Det skal jeg i allerhøjeste grad blande mig i. Forstår du det? Trine, hun er en af de bedste fægter, jeg nogensinde har haft, og hun skal ikke forstyrre sig et eller andet. Lort, du render rundt og laver. Stop nu for helvede! Det er for sjovt, det her, Sofia! Sofia, for helvede, vi skal gå nu. Kom så. Det havde jeg simpelthen ikke forventet af dig.
Det er sgu da også din familie. Stop bilen. Far, stop bilen. Ja? Stop bilen! Stop bilen, far! Jeg skal ud! Stop bilen! Ej. Du har ingen ryggrad. Nå, men du stiller måske op til festen, og så forklarer du gæsterne, hvorfor min mors fest ikke er klar. Fuldstændig udlagt. Du har ingen chance for at komme tilbage til. Trine? Jeg skal lige snakke med Trine et øjeblik. Hallo? Ved du hvad, det tror jeg, vi har talt om. Sofia. Nu står jeg lige her og taler med Trine, ikke?